i gang med nu, det er at lægge som på turen. Jeg starter altid med æde. Med kammertonen. For det er jo noget med at tælle svingninger. Lytte til svingninger. Mange spørger også, om jeg absolut kan høre. Nej, det har jeg ikke. Det er ikke nogen speciel fordel, fordi nu hørte du på de to A'er. De begge to er jo et A. Men bare for en af dem er den rigtige. Går i kvinter og kvarter hele tiden. Skiftevis. Så kun sådan lidt på det mønster først. Og hvis den, skal vi sige, den kabale, den går op, så kan man så begynde at stemme ud i siderne. Det er selve hammerhovedet, stilk og nødden, og så en kontrafang og så en kapsel. Og det, der bliver med her, det er kapsen. Så kommer der en neutral i, men altså, det bliver også sprit godt. Og så må jeg bare sætte den i, og så... Det tager noget tid at tørre, men må vi håbe på, at det kan... At det kan holde. Men vi kan prøve, at vi klarer det her til klokken 5. Det er ikke rigtigt. De fleste bruger hvid vin i dag. Men prøv at se, det er der noget snavs med hvid vin kontra varm vin. Det er jo længere tid om at tørre, når man arbejder med sådan noget her. Og det vil sige, at selvfølgelig kan man ikke have varm vin med ude hos kunden, for det tørrer lang tid at varme op. Men det er meget nemmere at arbejde med det varme lim, fordi sådan en hammer som den der, det tager jo tid for den at tørre.